Vi er her til test af vores elevator. Og lige nu står de på nogle forskellige steder, og vi starter lige med at sætte strømmen til, så den kalibrerer sig. Ej, vi kan bare gå ud der. Og så kan I se, så stopper de heroppe, indtil de begge to er kommet op, og så kører den ned til bunden. Super, så er de begge to i bunden nu. Og så kan vi lige komme op og kigge på, hvad der står på displayet. På displayet der står der så, at elevatoren er aktiv, og at elevator 1 er på første etage, og at elevator 2 er på første etage. Og så prøver jeg lige at klikke på anden etage. Så kører elevator, det er så nummer elevator 2, den kører så op på anden etage. Hvis jeg så klikker på etage 3, så er det så stadigvæk elevator 2, der kører, fordi det er den, der er tættest på de to. Og hvis jeg så kører op på fjerde etage, så går det er så et glitch, vi har i vores gode timer. Den tæller så hurtigt, at den kan nå at registrere 2 klik samtidig, eller et klik som 2 klik eller sådan noget. Og så, fordi det går så hurtigt, og så kan den sende 2 afsted der, men vi prøver lige at køre ned igen her. Og så kan vi prøve at køre to på samme tid. Vi kan sende en ned til anden etage og en ned til den første her. Nu klikker jeg på anden etage på den her og første på den her. Og så kører de, jeg kan sende den der op på tredje. Og jeg kan sende den der op på. Og så hvis strømmen den går, jamen det er den der, den er så lige for tung til, så den rører ned. Men så vi sætter strømmen til igen, så kan det brænde. Og vi kan lige prøve at komme over og kigge på displayet heroppe. Lige nu der tæller den steps, hvor den er henne. Og så er den så på 0. Etage, når eller på deres værdier er 0, når den er på 0 dernede. Og så kan vi lige prøve at køre op på en anden etage her. Så kan det så står der så, når man kører, at elevator 1 for eksempel, den kører til den etage, man nu har klikket på. Og det er sådan set det.